Velkommen til den her lille film. Endnu en om metaldetektor og brugen af det. Den her den omhandler registrering af fund. Sådan lige grundlæggende, hvis man investerer i en metaldetektor og synes, at det er befrielsen i sig selv at rende rundt ud på en mark, eller hvor man løber rundt med sin detektor og nyder roen og freden, så må man også antage, at der er en eller anden vis sandsynlighed for, hvor man faktisk finder noget, som kan kategoriseres i tre puljer. 1. Man må beholde det. 2. Det er hittegods. 3. Det er noget, der tilhører staten. Og den sidste, det er jo nok det, vi lige skal være mest opmærksomme på. Genstand for fortiden herunder mønter. Jamen, det kan være noget, der tilhører staten, altså som et danefæ. Danefæ, det er noget, der bliver vurderet af staten, det vil sige, det er Nationalmuseum, der finder ud af, om ting det er danefæ eller ej. Det er ikke os som brugere, det er ikke Lokalmuseum, det er Nationalmuseum. I det tilhører staten, jamen så skal det selvfølgelig i deres hænder, og det skal de straks. Og det er det enkelte lokalmuseum, som vurderer, hvad forventningen er til ordet straks. Nogle steder er det halvt år, nogle steder der er det, når man aftaler en tid. Hvis Nationalmuseum de vurderer, at det her det er det danefæ, så går de ind og vurderer på materialeværdien, på sjældenheden af det her fund, man har foretaget, og den omhu, du som finder har udført på emnet, både med hensyn til opgravning, opbevaring og indlevering. Og ud fra det, så fastsætter de en godtgørelse, som tilgår finderen af fundet. Hvorimod, hvis du nu deltager i et eller andet arkæologisk afsøgningshold, som er nedsat af Lokalmuseum, fordi du godt kunne tænke dig at arbejde mere med arkæologi, jamen så er det museum, som har fundet, når du finder det, og der vil ikke tilgå noget godtgørelse til dig som finder. Slots- og Kulturstyrelsen de har lavet nogle gode råd til, hvordan gør vi det her sådan rent praktisk derude. Og det første de siger, det er, pas nu på, når I finder noget, fordi at det er skrøbeligt, det kan gå i stykker. Og hvis vi finder noget, så vil vi jo gerne passe så meget muligt på dataen, både på fundet, men også vores beskrivelse af det, som overhovedet muligt, fordi ellers så giver det jo ikke rigtig arkæologerne, dem der arbejder med det til hverdag, de får ikke noget arbejde med, hvis ikke vi passer på fundene. Så lad nu være med at rengøre det med børster og sandpapir og hvad fanden man ellers skal putte på. Man har mulighed for lige at sprøjte lidt demineraliseret vand på, hvis det er det man vil, for lige man kan vurdere, om det her det er noget med, hvilken en af grupperne det her der ender i. Så skal du opbevare selvfølgelig din fund, således at det ikke bliver udsat for temperatursvingninger, frost, det må ikke få sladestød og alle de her ting. Det skal selvfølgelig opbevares fornuftigt, så det beholder sin stand, indtil det bliver indleveret til museet. Hvis du finder noget, du faktisk er i tvivl om, er det her et fund, der skal indleveres eller ej, så skal du ikke være i tvivl, fordi at, så er det noget, der skal indleveres. Og så lader vi de professionelle vurdere, om det her det skulle have været indleveret, eller om du får det med hjem igen. Endelig håndter det som et hver andet fund, hvor du vurderer, at det skal ind til denne fase-vurdering. Sammen med fundet, der skal du sikre dig, at museet, de ved, hvem har fundet det, stedet det er fundet, datoen det er fundet og et GPS-koordinat. Der putter man altså i hver lomme sådan en lille seddel, det her et fundkort eller en fundseddel, hvis man printer det ud for dime. Det udfyldes med blyant, hvis ikke det er computer, altså en printer, der har printet ud som blyant eller en jeg kan ikke sige det, vandfast pind, fordi at ellers så flyder det simpelthen ud, hvis der er fugt i posen. Den sidste ting, de siger, det er Dime. Det kunne være noget, man kunne benytte sig af, og det skal vi lige sætte lidt ind i, for det er faktisk meget smart. Dime, det er et system, man starter med at gå på sin computer. Så opretter man en brugerprofil med sin navn, adresse og telefonnummer og alle de her ting, og du laver en kode. Når du har gjort det, så åbner du din mobiltelefon eller iPad, hvad du ønsker at tage med ud og detektere, og så logger du ind. Bum, så virker Dime. Hvis du så går ud på en mark og finder noget, så kan du starte med at åbne dit Dime, og så trykke på nyt fund. Den vil så åbne et skærmbillede, der kunne se cirka sådan her ud. Det vil sige et billede af, hvor tror den du er. Der har du mulighed for at du kan jo selv læse, der er en manuel derinde, så man kan selv, der er noget vejrudsigter, der er noget matrikelbeskrivelse, du kan hente kortlag og forskelligt. Det der er vigtigt, det er, her, der er der altså ikke noget der er ikke noget GPS-signal, den ved ikke, hvor du er henne. Her så begynder den at finde nogle satellitter, men den er unøjagtig i sin positionering. Her, der har den din positionering, og det er først, når den er grøn, at du trykker på den grønne knap, for at lave et nyt fund, for ellers så registrerer den ikke det rigtige sted, og det giver noget forkert data til vores lokalmuseer. Når du har trykket på nyt fund, så har du mulighed for at skrive noget om genstanden og datering. Hvis du ikke ved det, så skriv ved ikke på begge,
så har du mulighed for at tilføre et billede ved at trykke på symbolet i midten. Når du gør det, så åbner den et kamera, og så kan du tage et billede og tilføre. Du har mulighed for at tilføre 2 billeder lige i første omgang til din Dime, når du finder det derude. Så trykker du opret fund i Dime, og så kommer den lige bekræftet over for dig, at det du har gjort, det er, at du har oprettet et fund med det her Dime-nummer på det her koordinat, og så trykker du på afslut, og nu er dit fund oprettet. Hvis du så sidder lidt senere og nyder din kaffe eller te til aften eller efter aftensmaden og tænker, jeg vil gerne lige beskrive lidt mere omkring det her fund her, så åbner du Dime, trykker på mine fund, og så lægger der sådan en hel liste af de ting, du nu har dimet ind med tiden. Det kan jo godt være, at du har dimet nogle ting ind, som du slet ikke skal bruge, fordi du har fundet ud af, at det slet ikke er noget alligevel. Så har du mulighed for at slette det. Og det kan også være, at du siger, at lige den her ting, jeg fandt her, den tror jeg faktisk, den er meget interessant. Så vi ved allerede nu, at det er Østfyns Museum i det her tilfælde, der skal have indleveret den her. Det er dem, som arbejder sammen med Nationalmuseum på den mark, hvor jeg har fundet den. Så trykker jeg på den, så har jeg nemlig mulighed for at gå ind og redigere mit fund. Når jeg redigerer fundet, så kan jeg nemlig, hvis jeg ikke vidste på stedet, hvad det var for noget, altså genstandstype og datering, så har jeg mulighed for at efterjustere det. Jeg kan lave yderligere beskrivelser af det, jeg kan tilføje flere billeder. Jeg har mulighed for at skrive fundomstændighederne, altså eller fundbeskrivelsen, selve fundet, hvordan ser det ud. Det kan jo godt være, at jeg lige vil tilføre noget tekst, hvad man ikke lige kan se på billedet, om hvor dybt jeg har fundet den, hvordan den ser ud og så videre og så videre. Jeg har mulighed for at tilføre vægt og længde. Lidt om tilstanden på den og stednavnet derude, og så har jeg også mulighed for at skrive lidt om fundomstændighederne. Og det er altså alle sammen noget det her, som vi sidder og gør nu, som er det, som Nationalmuseum de betragter som omhu. Så det er med til at vurdere, at hvis det du synes, der er sjovt ved den her sport, det er at finde denefære og få en masse penge for det, som du nok ikke bliver rig på lige umiddelbart, jamen det er fint. Jo mere præcis du gør det her. 1. Du giver arkæologerne bedre værktøjer og data til at arbejde med. 2. Det ryger med i omhupuljen, når godtgørelsen den skal vurderes. Så har du også mulighed for, når du nu har tænkt dig, nu har du samlet lidt til bunke, du vil gerne aflevere det her, så når du går ind på Dime på computeren, så hvis du bare lige vinger en af dem af, nu har jeg lige vinget den her lige om fibel af, så kommer der lige sådan en ekstra bar frem, og de her 3 felter, de er super interessante, fordi det er dem, der giver dig alle de værktøjer, du har behov for at kunne indlevere dit fund. Det første hoved, det er en afleveringsliste. For eksempel på Fyn, hvor jeg går med metaldetektorer oftest, der har man en eller anden forventning fra museet om, at hvis jeg skal aflevere fund til dem, så skal jeg udskrive en afleveringsliste eller en fundliste per mark, og det skal fremsendes til dem, og så kan de så skrive tilbage, om de synes, det er fyldiggørende nok, og hvis de synes, det er det, så kan vi lave en aftale om at komme ind og aflevere vores fund. Der er fundesedler, det er sådan en, nu har jeg taget en kopi af fundsedlen her, man lige kan printe ud, klippe ud, føje på midten, ned i posen med den, så har den nemlig al den data, som skal følge med den pose, hvor der ligger et emne i. Den kan også lave en fundrapport. Det er en enkelt side, som bare beskriver al den data, du har påført med tilstand, type, vægt, længde, fundbeskrivelse, fundomstændighed, hele balladen, billeder, kommer ud på en enkelt side, som laver sådan en hel rapport om det individuelle fund. Det er noget af det, der er med til at håndtere den her omhu, som vi snakkede om, som museet også gerne vil have, at man gør, når man indleverer fund til dem. Så summa summarum, det er, vi går rundt på en mark, vi finder nogle ting. Nu har jeg fundet 2 ting her. Jeg har fundet en liam fibel, og jeg har fundet et fragment fra en malmgrud. Det putter jeg med i sin pose. Jeg putter et fundkort i begge poser. Det skal selvfølgelig ikke være fundkortet for fiblen, eller fundsedlen for fiblen, der skal i fundposen med fragmentet. Det skal selvfølgelig være sin egen fundseddel. I dem, jeg laver en aftale med mit lokale museum. Aftaler, hvor jeg kan komme og aflevere det. Det gør jeg så. Så vurderer de så ud fra de fund, jeg kommer og afleverer, så kan de sige, det her fragment fra en malmgrud, det er ikke lige noget, der hører til ved Nationalmuseum, det er ikke et denefæ, men det har historisk interesse. Så vi vil gerne lave en aftale med dig, om vi gerne vil beholde det, eller i hvert fald noget tid for registrering, så kan det godt være, at du får det igen. Det er den ene ting. Den anden ting, det er så den her liam fibel. Den kan være, at de beslutter sig for, at den skal til vurdering som et denefæ. Så de sender den afsted til Nationalmuseum sammen med en anmeldelse af genstand til denefæ-vurdering. Afsted med den. Nationalmuseum de sidder og kigger på den, når de har tid. Det kan godt tage lidt tid, men oftest hvis vi er gode til at lave vores forarbejde, så går det her måske også lidt hurtigere. Når Nationalmuseum de har vurderet det, jamen hvis de vurderer det et denefæ, så sender de et denefæ-brev, hvor de beskriver fundet, hvad det er og hvad det er værd, plus en godtgørelse, og det sender de til finderen.